Om 3 dage begynder julen i Rusland. Her hos os er det julens sidste dag, Helligtrekongers dag, 6. januar. I Østkirken bærer de vise mænd julefesten ind. Her hos os i den vestlige del af den kristne kirke er de kommet til at bære julen ud. Men deres rolle, det er nu ikke at lukke og slukke julefesten. Heller ikke her hos os. De bærer ganske vist julen og dens budskab ud, men det er ud i livet, ud i den januar hverdag, som for alvor banker på om et par dage. Nu bæres julefesten med ud i det liv, som på vores mørke halvkugle trænger sig ganske gevaldigt til at blive gennemglødet af julens lys og glæde i de korte og kolde vinterdage. Og de er jo festlige og flotte, de vise mænd. Og i modsætning til hyrderne har de vise mænd gaver med. Rige gaver, som er valgt med stor omhu. De er hver for sig fulde af betydning, symbolladet og fortæller, hvem barnet er. Guldet er gaven, som fortæller, at barnet har kongestatus. Røgelse er gaven, som fortæller, at barnet er Gud. Røgelse bruges i templet som en offergave til Gud. Den tredje gave, myraen, anvendes i parfumeret salve, som bruges ved 2 lejligheder, som kærlighedsgave og som begravelsessalve. Den tredje gave fortæller os, at det kongelige, guddommelige barn kommer med kærlighed, og det vil møde døden. Men hvordan kan de vise mænd vide alt det om barnet, kan du måske tænke. De har jo ikke mødt en engel, der har fortalt dem, at barnet er verdens frelser, sådan som hyrderne har. De vise mænd har kun en stjerne, de følger, og gamle profetier, de tyder. Og ja, de går da også forkert, da de i et ubevogtet øjeblik lader sig forføre af tanken om, at den nye verdenshersker skal findes, der hvor magten var i forvejen. Sådan kommer de til det forkerte sted. Sådan møder de kong Herodes og den rå, grådige og grusomme magt, som vi alle sammen kender alt for godt til. Men de kommer til sig selv og på rette spor igen. Sporet, som begynder i Østerland, derfra hvor de kommer. Østerland, der ligger hvor paradiset ligger. Selv paradisgesandter kan tage omvejen. For det er måske det, de er, de vise mænd. Paradisgesandter. Repræsentanter for paradis, der skal minde os om, at paradis stadig er der. Og måske er det derfor, de er vise og ved noget om barnet, som ingen andre mennesker ved. De kommer med bud om, at nu begynder en ny historie om Gud og menneske. I den gamle historie blev vejen til paradis spærret for mennesker, da Adam og Eva måtte gå ud i den verden, hvor arbejdet, smertefulde fødsler, sorg og død ventede. I den nye historie kommer der udsendinge fra det lukkede land, fra øst, fra paradiset til Adam og Evas verden, til vores verden. Os, der lever i den verden, som stadig er fyldt af fortræd og ondskab. Men paradisgesandterne, de vise mænd fra Østerland, kommer for at bevidne, at der nu begynder noget nyt i vores verden. Nu er Gud her selv i skikkelse af det barn, Maria har født. Vejen til paradiset er genåbnet, fordi Gud gik vejen fra himmel til jord, fra paradis til dødens og menneskenes verden. Her kom han, her var han, her er han. Og her kommer han for at være hos os, der lever og elsker og græder og slås og dør. Han er her nu med sin opstandelseslys. Disse paradisudsendinger så op fra deres eget, op på stjernen. Og så brød de op fra det, de kendte, og de fulgte stjernen et andet sted hen. Og de havnede foran barnet, Maria havde født. Det var det, de ledte efter. Det var den, de skulle tilbede. Der er det, de og vi med dem skal tro, at Gud lod sig føde til verden, for at vi skal vide, at Gud er midt i blandt os. Gud blev selv jordbundet i mennesket, Jesus. Og det sætter os i et ganske særligt forhold til hinanden. Hvad jeg har gjort mod en af mine mindste brødre, det har jeg gjort mod mig, siger Jesus, da han bliver voksen. Derfor kan vores forhold til Gud ikke skilles fra vores forhold til hinanden. Et menneskes gudsforhold er ikke noget hemmeligt eller noget intimt noget. Det er ganske konkret og helt håndgribeligt. Det lever i vores forhold til hinanden. Gud møder vi, når vi møder andre menneskers barmhjertighed og overbærenhed. Og Gud møder vi i de andres bøn om medleven, hjælp og medfølelse. Heri findes den sande magt.
Da de vise mænd vendte hjem igen, gik de af en anden vej end den, der på udrejsen havde ført dem til Herodes. Ja, for der er en anden vej end vejen over Herodes. Der er en anden vej end vejen over angsten, den rå vold, magtbegæret. Der er en ny historie og en ny begyndelse, trods alt det, der ligger bag os, er ødelagt og forspildt. Et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skulder. Det er det, vi har fået forkyndt her i alle juledage. Vi har fået mere, end vi nogensinde kan miste. Den glæde så de vise mænd i barnet Jesus. De efterlod de fornemme gaver hos ham, men de bar meget mere med sig derfra. Og den glæde kan vi nu ved julens afslutning bære med os ud i hverdagen fra januar til december, ud for at fortælle videre i ord og i handlinger. I den glæde og i lyset derfra kan vi løfte blikket fra vores støvlenæser og se, der er noget, vi skal her under den himmel, der vælver sig over os. I Guds ånd skal vi dele livet med hinanden. Vi skal bære julen ud til hinanden. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred.